Frederik Alves, du starter inden for Brøndby i morgen mod Larby efter så lang tid ude. Hvad betyder det for dig at få comeback i morgen? Jamen, det har været længe ventet, så ja, det betyder da meget for mig. Det betyder meget for mig at kunne spille fodbold igen, så ja, det glæder jeg mig rigtig, rigtig meget til. Hvad skal du bruge den kamp til i morgen? Jeg skal jo bruge den til at banke noget rust af, og nu har jeg ikke spillet kamp i år. Hvis man kan tælle en træningskamp med nede i Portugal. Så ja, altså jeg skal jo ind og prøve at finde mig selv igen, og mine holdkammerater. Giver det også noget, det her med, at det ikke er en Future Cup-kamp, men det er en betydende kamp og en vigtig kamp for Brøndby og Danmarks koefficient? Ja, altså det er jo alt i alt, eller hvad kan man sige, nu har jeg glemt det ord på dansk. Det er bare en fodboldkamp, altså som alle andre fodboldkampe, så ja, altså jeg selvfølgelig betyder den jo meget, og selvom resultatet er 6-0 til os, så skal vi jo ikke tage lidt på det eller noget. Vi skal stadig komme her for at vinde kampen, og gøre os selv bedre. Hvor føler du står, altså sådan rent fysisk efter så lang tid ude? Jamen, jeg føler, at jeg står rigtig godt sted. Jeg kan ikke mærke noget nogen steder. Mit højre ben, som har været problemet, er stærkere mit venstre ben, så ja. Fedt. Frederik, der kommer også en del Brøndby-fans herned, på trods af 6-0 i bagage. Hvad betyder det for jer med den her opbakning også i Europa? Jamen, det er bare vildt. Uanset hvor vi er henne, så kommer I med. Altså, det er jo helt sygt. Også fordi, at ja, som vi, nu fører vi 6-0, og det er nok ikke lige en helt og ja, så indbydende for nogen at komme her måske for at støtte os, men det er virkelig altså imponerende. Og nu har du skal du så spille fra start i morgen. Hvad så derefter? Skal du bygges op stille og roligt, eller hvordan tænker du i forhold til, at vi vil også gerne have dig i kamp i Superligaen? Ja, altså, jeg ved ikke en skid. Men altså, jo, jeg kunne forestille mig, at jeg skulle bygges op stille og roligt, fordi, ja, som sagt, jeg har ikke spillet et minuts kamp i lang tid, så ja. Fedt. Det bliver dejligt at se dig på banen i morgen, Jeg Frederik. glæder mig virkelig meget. Tak. Yes.